Nå, så prøver jeg med video her, fordi at min livesending, den gik lidt i kluder. Her der ligger en stor tyk so og venter på at fare. Det hedder det, når hun føder. Og her ser vi så en so, som lige har faret. Og der går en små 20 grise her. Det er jo helt vildt. De får godt nok mange grise. De bliver så sat ud til armesør hen ad vejen efterhånden, fordi solen kan jo ikke malke så mange grise op, som de føder. Og her er en, der er i gang med fødsel. Og der står de så i lange rækker. Uha, den fryser. Velkommen til verden, lille fyr. Først, nu kommer jeg. Skal have det hele med, jo. Ja. Vi er jo klædt ud i sådan nogle månedragte her, fordi vi må jo ikke slæve bakterier ind til de små grise. Grisemor. Hallo, små venner. Kom her. Er der slet ikke nogen nysgerrige små grisepasser? Kom.
Er der nogen, der kæler dig lidt bag øret? Hva? Og det fortsætter i uendelig lange baner af effektivitet. Hej tøser. Hvad så? Har I fået besøg i dag? Der er en ung mor her. Halløj, du ser bange ud, hva? Det skal du ikke være. Det skal du ikke være. Halløj. Ja, goddag med dig. Hvad er vi for nogle underlige grønne mænd med plastikfødder, der kommer herind? Hva?